vikingetidsby, som ligger ud til vandet og har sådan en halvkredsbold, som I kan se her på det her gamle sort-hvide billede. Byen er blevet udgravet af rigtig mange omgange fra ca. 1900 og til 1980. Men selvom den er blevet udgravet over så mange omgange, så er det faktisk kun ca. 5% af byen, der er udgravet, og 1% af havneområdet, som er udgravet. Så der ligger rigtig meget derude til fremtidens arkeologer og dykke spaden i. Byen er dateret til omkring 800 til 1000 efter Kristus, og der er fundet tekstiler i både havneområdet, på bopladsen og på gravpladsen. Og det er jo altså tre meget forskellige kontekster, vi har med at gøre her. Når vi snakker vikingetid, så er det jo sådan, typisk fra det danske område, at vi har tekstilerne i gravene, og de er typisk knyttet til de metalobjekter, som findes i gravene. Men her har vi så ved Hedeby også et havneområde og en boplads, som er nogle helt andre kontekster. Især i havneområdet kan vi se, at tekstilerne er blevet genbrugt som kalfatring på skibene. Og det gør, at det er nogle større og nogle lidt mere anderledes fragmenter, vi har med at gøre fra Hedeby end fra gravene i det danske område. Tekstilerne blev analyseret af Inga Hæk i 1984 og 91, hvor de udkom. Og som jeg sagde før, så er det nogle større fragmenter her, end dem vi er vant til at se, så det er måske også et fint udgangspunkt, hvis man gerne vil rekonstruere vikingetidsdragter. Og derfor er de også ofte blevet brugt som udgangspunkt for de her rekonstruktioner. Og det kan vi blandt andet se i Hildegard Elsners publikation, sådan en lidt populærvidenskabelig publikation om Hedeby, hvor vi kan se de her dragtdele, som er vokset frem af tekstilfragmenterne. Vi har net i kapper og kluderbukser og kaftaner og en strudhætte har vi også, og en kjortel og gamasjer, benviklas. Vi har kvinder i skålspændekjoler og også kjoler uden skålspænder, og nogle af dem har endda kiler indsat. Og det er jo alt sammen rigtig godt og super lækkert, at man kan rekonstruere dragtdele ud fra fund på den her måde. Men spørgsmålet er bare, om man nu også kan gøre det så enkelt. Tekstilerne blev publiceret på denne måde. I kan se her, at der er blevet taget sort-hvid fotos af dem, og de er også blevet tegnet, og det er blevet markeret, hvor der er sådan sytekniske detaljer, sten og så videre, hvor der er vævekanter bevaret og så videre. Så det burde egentlig være okay nemt at gå til. Men jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der sådan, gennem tiden er blevet lidt forvirret over de her billeder, eller i hvert fald ikke har synes, det var helt nemt at trække den tråd fra billederne og så til rekonstruktionerne. Jeg synes nogle gange godt, der kan være lidt langt mellem det her billede, som vi ser til venstre, som er et par bukser, og til højre har vi så en overkjortel. Det er ikke sådan umiddelbart lige til at se, i hvert fald, synes jeg. Og efter at have kigget rigtig lang tid i de her publikationer, så tænkte jeg, at nu må jeg simpelthen selv ned og se på de her fund, fordi hvordan er det egentlig, de ser ud i virkeligheden. Så jeg tog på besøg på Gottorp Slot, som ligger nede i Slesvig, hvor tekstilerne befinder sig, og var udstyret med computer og kamera og en lille Dino-light, sådan et digitalt mikroskop, så jeg kunne kigge nærmere på tekstilerne. Og sådan her ser de ud. De blev opbevaret i trækasser på syrefrit papir med glaslåg over. Og museets kurator, Dr. Ingrid Ulbricht, er så venlig at hjælpe mig med at finde alle de her tekstiler frem. Det er sådan med en del af tekstilerne, at de i tidens løb er blevet monteret på forskellige former for støttetekstiler, eller sådan støttemodeller, som ligesom, understøtter den form, de nu har. Og derudover så er der monteret nylonnet ud over ret mange af dem, selvfølgelig for at beskytte dem i en udstillingsmæssig sammenhæng. Men det besværliggjorde altså også mine analyser, fordi det her lille mikroskop jo ikke altid kunne få så gode billeder, når det var gennem et nylonnet. Men det lykkedes mig dog at få billeder af tekstilerne, og jeg synes bestemt, det gjorde en forskel at se dem i farve først og fremmest.
Her har vi fragment 2, som er tolket som et gamasje. Og på sort-hvid-billedet er det ikke så nemt at se, at der faktisk er farveforskel mellem de her to stykker stof, som er syet sammen. Og ydermere kunne man så se, det er jo også beskrevet i teksten selvfølgelig, men nu kunne man se mere visuelt på mikroskopbillederne, at den her kipperretning er faktisk drejet de to dele imellem. Og det har man sikkert gjort for at gøre gamasjen her, eller hvad vi nu skal tolke den som, mere slidstærk. Så har vi fragment 14, A og B, som vi kunne forestille mig, at der er nogen af jer derude, der har nogle dragtdele, der er rekonstrueret ud fra. Det er nemlig et fragment, som er tolket som en selekjole. Og det er det, fordi det har sådan et indsnit, som går op i fragmentet. Det går ikke hele vejen op, men næsten op til kanten. Og så er snittet pyntet med sådan en lille flætning henover. Og det er altså blevet tolket som en kjole, som har fået en eller anden form for indsnit eller tilskæring. Og det er jo en udmærket tolkning, men efter min mening, så kunne det måske også være noget andet, som har fået det her indsnit. Og det er simpelthen bare for at smide på bordet, at der er altså nogle tolkninger, som kan diskuteres her. Igen for at understrege, hvor vigtigt det er med farvebilleder, så har vi det her fragment 57, tolket som et ærme, hvor vi kan se, at den her albuedel jo faktisk er markant mørkere end resten af ærmet. Så det var også virkelig noget, som gik op for mig ved at se den live. Så har vi fragment 72 AB. Når man ser det i bogen, så står der det fragment af en pluderbuks. Og det var heller ikke lige helt så nemt at se. Det er måske nemmere her på det nye billede, i og med at fragmentet jo også er sat op i bukseform. Så er det sådan lidt, det er måske lidt for nemt, kan man sige, at tolke det på den måde. Men ikke desto mindre, så giver det lidt bedre mening, hvad Inga Hägg egentlig mente, når det er sat op på den her måde. Jeg skal også sige, at det nye billede, det viser flere fragmenter, der er sat sammen. Fragment S31 viser nogle hørfragmenter, som er tolket som en hørskjorte. Og på de nederste billeder kan I se, hvor små fragmenterne faktisk er. Og det er meget svært at vide, om det egentlig er en skjorte, man har med at gøre, eller om det virkelig kunne være alt muligt andet. Ja. Og nu kan det selvfølgelig lyde, som om jeg er enormt kritisk over for Inga Häggs tolkninger, og det er jeg sådan set ikke. Jeg synes, hun har været enormt dygtig til at se alle de her detaljer i fragmenterne. Og hvis man kigger rigtig godt efter teksten, så har hun også indsnedet nogle spørgsmålstegn indimellem på de her tolkninger. Men som udgangspunkt ikke som overskrifter. Altså hun er meget sådan, hun sætter meget op i sådan overskrifter. Her er bukser, her er overkjortler osv. Og det kan jo meget nemt blive sandheder derude, tænker jeg. Så det her er sådan set bare en opfordring til at gå i de gamle fund igen. Være kritiske og se fundene selv, og så overveje, om der måske var noget, der skulle tolkes anderledes. Og så skal jeg også huske at sige, at det her er jo bare det er sådan forsøgsvis og foreløbige resultater. I virkeligheden så synes jeg, at Hedeby-tekstilerne fortjener at blive opdateret med en masse nye lækre billeder, som vi kan få ud og få brugt. Ja.